Weekend! Så har vi sgu startet på vores egen kanal. Vi runder lige vinduet op, så vi kan høre, hvad der foregår her. Jamen, så for satan, så fik vi startet op i vores egen kanal, kan man sige. Og første video blev jo rimelig fed. Vi skal til autoshow, hvor Coupéen den skal holde udstilling. Egentlig rimelig fedt, at man kan få lov til det. Så kæmpe shoutout til autoshow for at lade mig få den mulighed. Så der er vi på vej nu. Det er torsdag, så autoshow det åbner først. Det er lørdag. Lørdag åbner det, og så søndag. Men vi er i god tid, vi har gjort bilen klar og fikset en masse småfejl, kan man sige. Så nu er vi på vej ud for at stille bilen op. Og finde et lækkert sted med kolde og lige finpusten og sådan lidt. Så den er klar til en fed weekend. Og vi har fået kæresten med, sådan så jeg også kan komme hjem i dag. De har nogle rette spøjse regler for, at man skal holde den. Man må nemlig kun have 5 liter benzin på. Den er lidt svær at ramme, så vi kører med... Vi satser på, at vi kan nå derude, for den lyser. Den er lys... jeg tror måske, vi har 7-8 liter på. Men må ikke det er nok til at køre en halv time ind mod Odense. Det håber vi på, i hvert fald, men følg med. Se senere, vi kommer derind og ser, at vi må filme lidt. Følg med. Kom endelig til autoshow. Jeg har fået passager med, men det er fordi vi skal ind i en af de mange haller og holde her. Så ja, lige nu der er vi så på vej ned ad deres driftbane for at komme derop. Jeg måtte desværre ikke have min drift derinde. De vil kun have showdrift, og det er jo også fair nok. Så nu går vi på driftbanen. Vi går allerede begynder ikke. Så, men det er jo... Nu har vi i hvert fald snart heller ikke mere benzin på, så det er meget godt. Ja, endelig kom. Så nu skal vi ind i bygningen. Så ses, når vi holder. Så for 11-vloggen, så fandt vi pladsen, og vi fandt Duing. Han er ved at stjæle en anden parkeringsplads. Så det kan man jo også. Han er, vi skal lige expose ham her. Hvad laver du så? Hvad laver du? Åh, det er sådan 36 terrorister hele tiden. Ja, det er en rigtig fin showbil, den der var. Nu bliver det en voldsag. Det er altså en børnevenlig kanal, det her. Så det er E36 på luft, og så er det fjulstrækkeren ved siden af. Som I kan se, så During han har en fjulstrækker, og jeg har luft under. Sådan er det. Ikke alle røde. Det er også helt fair. Så fik vi stille bilerne. Så hvad skal vi i morgen? Vi skal gøre bilerne rent i morgen. Og... Mikkel, han har taget rigtig mange lortebiler med, som han skal gøre rent. Og jeg har fået armbånd. Ja, Michelle har fået et armbånd, så hun er glad. Så sparer hun penge. Men Så jeg tænker bare, at vi ses i morgen til Mikkel, han gør vores biler rent. Jeg låner lige Michelle 2 sekunder. Så er der nye OnlyFans. Link i description. Men ja, I må... Vi snakkes i morgen, når det er, vi skal gøre biler rent. Ses. Så er vloggen, så blev det dag 2. Jeg har lige detailed bilen og hentet nye frontspoiler for den anden. Den er rimelig godt mast. Så nu er den sådan set klar til i morgen. Når det er, at det går nø... Ja. Jeg ved ikke rigtig mere, hvad jeg lige skal lave andet end at lige skrue en frontspoiler på. Så står den så fint, som det gamle lort nu engang kan. Og During er ikke kommet endnu. Vi skulle finde en måde på, hvordan vi skulle lige holde sejt. Eller om det bare bliver the move, det ved jeg ikke. Der er mange spændende biler her. Sådan lidt. Nogle folk fra Sverige, sådan lidt. Så det er meget sejt. Hvad så, vloggen? Så er vi i gang med at... Vask, og det er ikke engang min egen bil. Fordi Mikkel Dyring, han kan jo ikke gøre noget selv. Jeg har jo frontlygter. Prøv lige at se lige.
det, jeg har fået en lille logo på. Det er gammel motorsport emblem. Det er ret sejt. For helvede, det ser sejt ud, det her dyr. Det kan jeg meget bedre lide. Ser det ikke bedre ud, end det vi holdt for? Jo. Hvordan holdt det? Hvad så, vloggen? Vi er trætte, fordi at klokken er lort om morgenen. Og vi skal tage os en show, og det er fordi, vi må komme en time før. Så det betyder, at vi skal op klokken 8. En lørdag. Ja, det er lørdag. 8 om morgenen. Og det er fandme ikke okay. Men det er en af de dårlige ting, vi har en bil udstillet åbenbart. Så vi er på vej ind til autoshow nu. Og så venter vi på, at der kommer nogle folk, så vi kan filme lidt den. For jeres skyld. Og vi har taget min lille racerbil med. Det er den, vi skal udstille. Ja. Den er alligevel federe end alle de andre, der er derinde. Så det er jo bare sådan, det er. Der er ikke noget, der kan være med på det her niveau. Altså, hvem? Hvor mange ellers bruger hundeskål som fælde? Men ja, vi ses bare derinde. Så kom vi til autoshow. Endnu en fucking gang. Så ja, det åbner så om en time. Så nu kunne vi lige gøre klar og få sat nogle stole op her, så vi kan slappe af. Når det er, vi skal gå rundt her i 4 dage, er det jo så. 2 i forvejen, en i mere dag. Og svenskerne. Tumper. Grimme biler og tror, de er noget. Ej, den er ret fed. Men den her, den er meget federe. Ja, måske vi lige skal tørne af. Den er lidt støvet. Kan man vel godt sige. Ja, Michelle sætter billedet på. Så det er godt nok. Så nu er bilen klar. Der siger jeg bare fuck. Der er nemlig taget trøjen på til det. Så nu venter vi bare på, at det åbner egentlig. Men ja, for jer der er det et sekund, for mig der er det en time. Men lad os bare begynde at filme med nogle montage. Så find popcornene. Hold damen først, hvis I har sådan en. Det er en børnevenlig kanal, husk det. Eller noget. Så I får 10 sekunder. Det var 10 sekunder. Nu. Baby, don't tell me I'm wasting my time. Everything I do to make you mine. I don't know what to do, I'm out of mind. Our love is young but it feels like there's no time. 3 a.m. walk in the night, full stars. Can't buy a room but let's walk through boulevards. Can't say I'm done but for long I'ma run. This love is for stars. This love is for stars, but you know what happens with fun stars. This love is for stars, but you know what happens with fun stars. Baby, don't tell me I'm wasting my time. Buy everything, but you know it's a lie. 60 lines make me feel fine. Don't you know fun stars die? Sign life is like a movie. Happily ever after, but can we watch this night together? Until all the stars die. Can we act this love as watching stars as we lay down? Happily ever after, but can we watch this night together? Happily ever after, but can we watch this night together?
til vores kammerat fra København, og det er ikke Antiopen Lift Gang. Det er selveste langsom mand. Det er en flot stand. Hvor lang tid har du brugt på den? 10 år cirka. Sådan føles det i hvert fald. Han lever af helvedes til. Ja, det gør altså meget. Det kan ikke, at min Audi ikke gøre, men det siger du ikke til. I hørte det her først. Så 100 kroner til den, der kan lave flybrandsmands Audi. Det er jo en Audi, selvfølgelig går det i stykker. Er det her, man kan få autografer? Er det noget med... Du har fået på lån. Hi on cars, everybody. Den er da blevet fin. Ja, det ligger meget godt, gør det ikke det? Ja, den er da blevet meget pæn. Ja, den er blevet helt lakeret, ja. Jeg troede faktisk, I var rigtig seje at få den poleret op. Nej, det er så seje vi heller ikke. Der, de, det, det er også noget med den her lovlige motor. Siger de i hvert fald. Simpelthen. Hej, I'm Cars. Det er sgu gutterne. Men ja, stort arrangement må man lige sige. Der er fandme mange biler og mange haller. Det kan et eller andet. Så ja, masser af merch også. Men ja, det må vi ikke få noget af. Der skal man åbenbart betale, og vi er fattige, kan man vel godt sige, i hvert fald. Men jeg tror, der er drift lige om lidt, så lad os ud til det. Så kommer vi ud og ser drift, og vi har fundet Nikolaj. Hola, como estás? Har vi det godt? Ja, det fatter jeg ikke, hvad jeg mener. Men folk kan nok kende ham fra Sukker, for det er jo bedre af. Vi bliver ved med at køle hinanden. Hvad laver? Jeg ved ikke, hvad fanden du ikke laver derude. Nej, jeg ved det heller ikke, men de mener det i hvert fald, ja, det er ikke sikkert. Lad os lige fyre noget You ain't getting nothing now. Stand up, tell me you can say that shit.
Så er vloggen. Så slutter autoshow sgu. Eller det er ikke helt slut endnu, men det er slut for i dag. Men vi skal så til race day. Fordi der holder de så, jeg tror de kaldte det afterparty eller sådan noget lort. Det ved jeg faktisk ikke. Men vi skal ud til race. Så ikke mere er det side drift. Nu er det ude at kigge på det kedelige livudkørsel. Jeg ved ikke hvorfor vi går med til det, men det gør vi. Så race day it is. Så er vloggen, så er vi kommet ud til race days. Vi skal lige ind deroppe, men vi fandt lige en bil, jeg blev nødt til at vise jer. Der kan I se, det er Vise. Vise har malet sin bil, og herom der er den rød. Det er meget sejt. Ja, jeg synes lige, at I skal gå ind og fylde ham for at være så kreativ her. Altså, der er jo ikke et øje tørt, I kan se her. Det er den gamle farve. Det er den nye og gamle farve. Og den nye farve. Den røde dækker meget godt, det skal han have. Men link i description ind og følge Lise. Det har han fortjent med den farve der, synes jeg. Så ja, følg ham lige. Gå lige ind og skriv et andet, at det er synd for ham eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt. Men race den vej. Først på vloggen. Konklusionen er den, at der er rigtig mange mennesker, så det er meget svært at filme race. Men der er nogle seje nok biler her egentlig. Sådan lidt amerikanere, og så er der en cool bil hernede, en Supra og en Skyline. Så det er jo egentlig meget fedt. Den laver nok 1000 hest, som alle sammen siger på TikTok. Tror du ikke? Og så her har vi Michelle cyklingsbil. Det kan hun rigtig godt lide. Den er godt nok høj, den her. Det er ikke så sejt. Men det er en Skyline, så det er jo... Nu bliver jeg angrebet af en bi. Det er heller ikke særlig sejt. Men ja, mega mange folk. Ja, jeg prøver at filme nogle race til jer, men der er fandme mange ude, så det er lidt svært. Så I må nøjes med det der. Og så håber jeg, det er godt nok. Og kæft, den bus, den larmer, mand. Men ja, der er jo ikke så meget andet at sige end lad os vise noget livudkørsel. Og det kommer her. Autoshow, så alle er godt ved at rydde op, kan man sige. Og ja, så må vi se, om vi får lov at komme igen næste år, eller hvad fanden det bliver til. Men tusind tak, fordi I har set med. Håber I kunne lide den første video her, og det er noget, vi støtter og følger med i. I må meget, meget gerne smide like og subscribe til kanalen. Det hjælper mig en hel del. Og så ses vi nok i den næste. Peace!